Hej, og velkommen til den her korte video, hvor vi lige gennemgår hele tabletten og alle de der fede features, den har. Fordi at der er nogle uddannede læger og elever, og kommende uddannede læger hedder det, som har lidt svært ved at bruge den. Og så er det fordi vi i lægeledelsen gerne vil have, at den bliver brugt noget mere. Fordi den er faktisk pisse smart, og den fungerer rigtig godt nu, når den er blevet... Jeg er ikke helt sikker, den er blevet opdateret, eller hvad der er blevet lavet om på den. Men den fungerer i hvert fald som den skal nu. Og så også fordi vi rykker alle ansøgningerne derind, så det er godt folk lige ved det. Meget simpelt, nu er jeg allerede logget ind. Jeg kan lige logge ud igen, så kan I se hvordan man gør det. Bam. Du får at vide, at du skal oplyse et brugernavn og en adgangskode. Brugernavnet, det får du, når du bliver uddannet læge. Det er ofte bestående af L og så nogle tal. I mit tilfælde er mit L 3 0 og et tal. Fordi jeg er lidt. Jeg skulle muligvis lyde L0 143 undskyld for eksempel. Og så adgangskoden er en man selv finder på. Så er det en adgangskode ind her. Så den der. Så kommer man ind på denne her startskærm. Hvis vi lige gennemgår hvad man ser her først, det er det vi kalder dashboardet. Der ser vi totale journaler, hvor mange journaler der er skrevet i alt. Vi kan trykke på den, gå ind, se alle de journaler der er skrevet. Vi kan tage Benny her, han har simpelthen skrevet en journal. Så kan man se generelt data, den er skrevet den 12. januar kl. 15.19. Den er skrevet af Benny Bobsen, han har nummeret L0097. Involverede læger, det er selvfølgelig Benny Bobsen. Der kan vi se, at han har brugt morfin, han har brugt ispose. Behandling, fjern, hemorrhoide, giv en om morfin. Så har han skrevet en relativt kort, stadigvæk meget i dybdegående rapport om, hvad der er sket, og hvad behandlingen har lavet. Det er en rigtig god journal, det her han har skrevet. Yes. Så gå ud til dashboardet igen eller H. Så kan vi se totale personer. Det vil sige, at vi kan gå herind, så kan vi finde personen, vi gerne vil vælge. Vi kan søge efter ham, søge efter Mads Sagerbo for eksempel her. Det er min politikarakter. Så kan vi se hans fødselsdato, det er dog bare ukendt. Jeg er på min politikarakter en mand, jeg har det der telefonnummer, jeg har ingen adresse, og så er jeg politibetjent. Jeg har ingen tidligere journaler, det vil sige, jeg har ikke været hos lægen, der er i hvert fald ikke nogen, der har skrevet en journal. Vi kan oprette en journal på mig, alle oplysninger kommer igen, der er et profilbillede, som åbenbart ikke lukker ind. Vi kan vælge involverede læger, så kan vi se alle de læger, der er adgang til tabletten, der er relativt mange. Og så kan vi vælge Alexander Turin, det er mig. Så jeg har været involveret læge i den her sag. Så kan vi sige medicin brugt, så går vi herind. Så kan vi se alt det medicin, vi har tilgængeligt. Det her medicin herfra og så til toppen, det er RP-relateret medicin. Det vil sige, at det ikke er medicin, vi faktisk kan bruge på serveren, men det er noget, vi kan tilføje, hvis vi gerne vil lave et fedt stykke RP. I det her tilfælde, der har jeg valgt at bruge morfin, fordi han har smerter, han gerne vil have dæmpende. Og så har jeg brugt noget adrenalin, fordi han har haft nogle hjertestimulationer. Nede i redskaber, det er faktisk den, der er ikke vigtigst, men det er også en, der er vigtig. Vi kan se, hvad har vi brugt af sådan oprigtige redskaber fra vores lægetilskud. Jeg har selvfølgelig brugt en førstehjælpskasse, fordi jeg har bevejlet ham. Jeg har faktisk også brugt en hjertestarter. Der kommer flere, når den her video er lagt op, så de få, der er herinde nu, de bliver forhåbentlig mange flere. Så går vi gennem og går tilbage til journal, trykker vi så på, så kan vi se, det er det, der er blevet brugt på ham. Vælg behandlinger, så kan vi oprette en ny behandling, skrive, at han har fået CPR. Undskyld. HLR. Tilføj. Kræft. Hvis han har fået hjerte-lungeredning, så kan vi skrive en journal. Jeg gav ham HLR. Man skal selvfølgelig skrive en langt mere uddybende, beskrivelse af hvad der er sket, eller rapport. Så trykker man over journal, og så kan man se, at den kommer herind. Sagsnummer, hvem er patienten, hvornår skete det, hvem var lægen, og så kan man trykke behandling eller detaljer, se journal, så kan man se hvad han har fået. Sletter den lige. Sådan der. Yes. Det er sådan set sådan personregisteret fungerer.
Her er der lidt sådan lidt, bare for at fylde ud, seneste journaler og alle ansatte, så kan man køre igennem og se, hvad der ansættes, se om de er på arbejde eller ej. Meget simpelt. Og herover er der seneste ansatte. Ja, det er hvem der er blevet ansat. Så er der en ansatsliste, tryk her. Så kan vi se alle ansatte på serveren. Det er også meget simpelt. Så har vi en opslagstavle. Meget simpelt. Det her, du går ind og læser om de ting, der ikke er så akutte. Altså, HEMS-ansøgninger. Vi kan se, den 19. december blev der skrevet ud. Det er lidt sent at kigge på det nu, men det herude, vi skriver, når der bliver tjekket ansøgninger osv. Yes. Ansøgninger. Lige nu er der ikke ansøgninger, men de kommer alle sammen. Både TEMS, HEMS, Akut og Lima. De kommer alle sammen til at ligge her. Så man skal gå ind på tabletten og skrive sin ansøgning. Yes, så får man også svar på dem herinde, og man kommer til... Ja, det viser om lidt. Så her ansøger man, når de kommer op og søger. Medicinskabet, man kan gå ind og læse om medicin. Bare simpelt. Og ansatte, det er på ledelsen, det er alle de ansatte. Hvis man går på min profil, så kan man trykke på den, læse lidt om sig selv, Man kan se, hvilke uddannelser man har, og man kan se, hvilke certifikater. Når ens ansøgning bliver godkendt, så kommer den til at stå herover under certifikater, så kommer den til at stå HEMS for eksempel. HEMS afventer træning, så ved man, okay, jeg er blevet godkendt, jeg skal gøre en HEMS-udstilling, og den er godkendt, så der står HEMS afventer træning. Yes. Så har vi noget journaldatabase, det er bare med alle journalerne, så kan man søge efter en journal, hvis man har en sag, så man kan søge BB. Det kan man bare ikke. Sådan der. Nej, det kan man ikke. Søg efter navn i stedet for, hvis man siger Benny. Ja, den er langsom, men det kan man. Så kan du søge efter en journal. Hvis du leder efter noget, du kan også søge efter en person. Søg efter en person, se om han har tidligere behandlinger, som kan betyde noget for sagen. Yes. Så kan du slå skift password og profilbillede, kan du gå her og trykke på, hvis det er noget, du gerne vil. Og så kan du slå dark mode og light mode til. Lad være med at slå light mode til, hvis det ser dumt ud. Ikke fordi jeg skal bestemme det. Jeg synes, dark mode ser bedst ud. Og så kan du logge ud. Og så er vi tilbage, hvor vi startede. Det er sådan set hele tabletten forklaret. Og der blev jeg skudt.